skyde og holde på stærm. Og jeg er Emil. Og vi går til floorball hele Hedehuset fra 16 til 18. Og det synes vi er super sjovt, fordi der er et godt fællesskab, og det er mega hyggeligt at spille med sine venner. Ja. Og vi lærer noget nyt hver gang, så kom dog og start med.